Men det er jo virkelig en tur down memory lane. Putmas. Fuldstændig fantastisk. Det er ikke nu, man skal sige, at jeg altid har drømt om at få en Fiat 500. Så jeg skulle købe min allerførste bil, Kabalot ang der var ating der stod sådan en Fiat 500. Og den var lige blevet solgt. Para matanggal ang mga Fuldstændig kalyo. Ja, jamen, så er det. Ja, den var også pæn, den der med bag. Diba? Kinakalyo na tayo kalalakad. Ja, men samler du på gamle biler? Ano siya sa loob? Para siyang queen. Ja, det var den der. Motoren, den har været skilt af. Den har fået et nyt pakningssæt. Ellers er det originalt det hele. Boltene, de er blevet elgalvaniseret igen. Og hvis du kigger på dem, så er det bredt fladt ned i sådan nogle bolter. Og det er jo vigtigt, når man renoverer det. Ja, det er klart. Men den kører som en syvmaskine. Hvor meget har det kørt? Den har kørt 63.000. Putmas din Det siguro. forklarer jo så også, hvorfor at, det er jo en ung maskine stadigvæk, selvom den har mange år på banen. Ja. Hvad er nu det? Men det er den originale slutscene. Fra den 15. i 6. 1962, Ja. der kostede sådan en 8.634 kroner. Ja. Nu ved du, hvordan den biler, de bliver mindre og mindre værd. Ja, det tror jeg godt nok, det bryder vi med det her, det kan vi godt sige. Og det er dog en fantastisk flot vogn. Der er ikke en finger at sætte nogen steder på den her bil, så fin stand er den i. Og dørene er jo fantastiske, for man glider ikke. Prøv at invitere den ind og sige, ja, så bliver det sundt. Kan man køre den høje hælde? Ja. Ellers må man bare smide den, ikke? Sæt dig ind. Er du med på tur, Marken? Ja, jeg er gerne med på tur. Jeg er med på tur. Du kører 4. Den klæder os virkelig, og der er endda aske. Face mask. Skal vi køre? Tanggal ng wrinkles. Du har lige været i Italien, men selv har det ikke kommet. Ito siya. Det er jo meget, meget svært at byde på sådan en. Vi har jo slet ikke nogen prisfornemmelse af den. Eller jeg har ikke, det er været ligegyldigt. Ang ganda. Der ligger meget arbejde bag den, ikke? Så det Der ligger meget arbejde, der ligger meget kærlighed, kan man høre. Det er ikke helt Hjemmefra, der vil jeg have sagt, at ja, vi kan 500 fra 60'erne. Den vil på en god dag ligge på 75.000 i Hammerslag, men det slår ikke til her.